fordi jeg har fået lov til det. Jeg hjælper med at passe gederne. Kan du så ikke lade dem over til os? Jo, det kan jeg godt prøve. Hvad får de små her? Det er jordnødder. Se lige der. Se, så kan I lide det. Se, de er søde. Åh, hvor er de søde. Hvad må man give? Kan du prøve at lukke den der hen til os, den der står lige der? Den gider ikke lige nu. De andre gider godt, så det er fint. Så må I gerne snakke om det. Ej, det er lige derovre, Frederik. Det slikker sig. Det kan de ikke lide. Man kan bare klappe dem. Det er små, den ikke lide. Det er langskæg. Kan du ikke gå over til? Kan du ikke gå over til middel igen? Kan du ikke lige skrive og klappe dem? Nej, jeg skal gå helt ind. Den har en kædeunge her. Hvor er henne? Hvad er det, den har en? Ved du lige, det har en noget? Ja. Nå, for sjovt. Nu prøver jeg en. Den tror måske, det har en. Ej, har kun to. Se dem. Ja, de er så søde. Men prøv at se, lidt så stille. Prøv at se, hvis man bare sætter ham lidt så stille over, så vil de gerne. Men I skal være lidt så forsigtige. Det der er den pige, og den er sådan forsigtige. Fordi dyr, de bliver så forskrækket, når I kommer med jeres vilde armbevægelser. Se derovre hen. Ja, næsten skal det bare kigge til dem. Kan vi ikke? Vi kan spise mig. Jo, men lad os bare se, om vi kan komme til at sige hej. Jeg har fået en ordentlig til at bide min kløvertræk. Ved du godt, jeg rører ved den tårn, jeg skal. Jamen, ved du godt, jeg har allerede fået en unge til at bide mig her. Flødrækket. Nej. Lorter! Jeg rønte ved dens horn. Jeg troede, jeg rønte ved dens horn. Den hedder Mia. Og den hedder Mio. Skal vi gå og kigge på kylling? Awesome. Mia, so